Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Roblox. This is the game. This is my future. The moment we all have been waiting for. Monkey Adopt Me, det er simpelthen et spil, som der er vold mange af jer, der har skrevet, at jeg skulle prøve at spille. Og jeg har bare sådan totally ignoreret alle jeres kommentarer, sorry. Indtil nu, hvor at jeg har besluttet mig for ikke at ignorere jer mere. Det handler vist om, at man skal adoptere nogle aber, selvom det der, det ligner virkelig ikke en abe. En abe med chokoladeøjne og et horn i panden, det ligner ikke en abe, det der. Luxus apartment, se, det kan Morten godt lide. Det er jo, that's my life, huh? This is my life, just on a screen, yes? Okay. Hvad har vi mere? Okay, der har vi endnu en unicorn. Hvor er alle de der aber henne? Det er heller ikke en abe. Hvad fanden er det? Det er mærkeligt æren. Okay, der har vi aben. Hvorfor har de alle sådan mega mærkelige øjne? Det ligner sådan små cookies. Sådan små cookies, man bare lige. Nok om kager og aber. Nu går vi ind i spillet, og så ser vi, hvad der sker. Det har 1 million likes. 1 million likes, det er mere end hvad Justin Bieber får på nogle af sine billeder. Jeg håber, at jeg kan få lov til at adaptere en abe. Altså, det er vel formålet med det her spil her. Allerede nu ved jeg bare, at der kommer sådan noget lortemusik, så jeg allerede har skruet ned nu. For jeres skyld, det var så let. Updates. Okay, det er virkelig også bare en tekst, man næsten ikke kan læse. Okay, sådan. Monkey Fairground, bla bla bla. Vi trykker bare play. Okay, hvad vil man være? Okay, vil man være en baby? Jamen altså, hvad er det her med aber at gøre? Prøv lige at høre det her musik. Okay, hvorfor skal man allerede starte ud med sådan nogle virkelig svære beslutninger? Hvis vi vælger at være en baby, så er livet måske meget sjovt, fordi at man skal ikke tænke på noget. Men så kan man vel heller ikke sådan skaffe de der luksuslejligheder, som jeg ligesom gerne vil, og få en abe og sådan noget. Så hvis man er en parent, det lyder lidt kedeligt. Måske man skal være en baby, men jeg vil også gerne have en abe, og jeg ved ikke, om man kan få en abe som baby. Vi tager lige og er lidt fornuftige her, og vælger at være en parent her, okay? Jeg håber ikke, det var the stupidest decision of all. Følger du Player Dobby på Twitter? Nej, jeg gør sgu da ikke. Er der søgt nogen, der gider følge dem på Twitter? Du har blevet invited til Palietpins family. Hvad? Har jeg allerede fået en familie? Oh my god, Palietpin er min baby. Okay, så jeg har allerede fået en baby. Og vi har virkelig mange penge. Hvor er vi henne? Okay, hvorfor er der... Hvad er det der? Er det en abe? Det er ikke... Hvad er det for en lysrød mærkelig ting, der er der? Okay, er det bare mig? Okay, sidder der en baby op på mit hoved? Jeg føler mig syg. Lad os gå til hospitalet. Okay, lad os lige... Inden vi lige tager babyen på hospitalet, åbenbart, så skal vi lige have en room tour af vores hus her. Hernede har vi min kasser. Det her, jeg hælder alle mine underbukser ned i. Og let's go to the pool party. Ved I hvad, det skal du slet ikke bestemme, lysrøde kat-lignende ting. Hvordan snakker med den der baby? Hej baby. Baby, der skal du ligge og sove nu. Ligge der og sov. Nød dit liv. Hvorfor stinker min baby sådan der? Er det fordi, at jeg skal... Oh nej. Kan jeg bare trykke på en knap, og så sover du? Sov. Sov. I'm thirsty. Shut up. Hvem er det der? Hvorfor kommer der en mand ind med en strus? Okay, gå ud af mit hus. Kan jeg smide ham der ud? Vi smider babyen ned i toilettet. Kan man ikke det? Kan man ikke smide den ned i... Hvorfor er alle de her mennesker her? Jeg kan ikke... hvad sker der for den her luksusvilla? Okay, og hvad sker der for... Alle de mennesker, der prøver at køre mig ned. Designmæssigt, ikke? Der kunne jeg måske godt have gjort nogle andre ting. Kan jeg komme med i din familie? Nej. Gå væk. Lad mig være. Okay, sad. Så blev de bare sådan helt bange. Det er bare sådan, hvad gør vi nu? Skal vi bare lade som om, at vi ikke fulgte efter ham? Okay, jeg tager bare med min bil og lader som ingenting. Actions. Sit. Jeg sidder lige her og chiller. Okay, vi lader os gå hen til hende her magiske pige og se, hvad hun har byde på. Invite to family. Nej. Okay, man kan ikke gøre noget. Kan jeg stjæle din bil? Official send you... Nej. Hvor er min baby overhovedet henne? Hvor er min baby? Hvor er du? Okay, er det min baby, der render rundt med den der miniknallert? Kom her, baby. Kom her. Kan jeg smide det her mærkelige dyr ud i vandet? Drukne. Kom, ud i vandet. Drukne. Vi drukner dig. Så, dø. Okay, jeg vil gerne op igen. Nu vil jeg gerne op igen. Jeg vil faktisk meget gerne op igen. Okay. Alle villa villa. Hvem har kaldt sin kat for en alle villa villa? Ej, se. Nå, jeg troede lige, det var de der slikkepinde, man tager op på et juletræ. Men så er det bare sådan nogle redningsbåde, så der bliver jeg meget skuffet. Kan vi gå op i den her båd? Der er en åbnet. Hey, hvor er vi henne? Hvad? Okay. What? Det var da en stor båd. Man skal aldrig nogensinde judge the book by its cover, er det man siger? Kan jeg købe den der kejle? Hvad? Okay, jeg kan købe en kejle til en hund, eller hvad? Ikke kig på mig, jeg har bare nakket den her lysrøde kat. Kattedronningen. Nu skal vi bukke for kattedronningen. Buk. Buk for kattedronningen. Min datter vil åbenbart gerne bytte et eller andet. Okay, fedt. Hvad vil du gerne? For jeg gider ikke give noget. Okay. Jeg fik åbenbart bare lige nogle gratis ting. Jeg ved ikke, hvad det er. Eller hvad jeg gør med det. Eller hvad jeg kan. Men det var da meget rart. Julemanden.
Hvad laver julemanden her? Okay, hvordan har jeg lige pludselig fået en gave i min hånd? Pet Shop, kan man købe aber herinde? Kom, vi kører herinde, datter. Kom. Oh, så laver farmand lige nogle seje tricks. Se her. Wow, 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 wow. Kør nu, kør ind i Pet Shop. Hvad? Okay. Kør nu ind. Jamen altså. Hvad er det for en mærkelig cykel, jeg har fået? Okay. Okay. En panda. 250. Ej, vi havde næsten råd til at købe en panda. Hvad er det? En mærkelig lille tvævehest. Den har vi heller ikke råd til. Har vi råd til noget her? Oh, der er en abe. En abe. Jeg har faktisk næsten råd til den. Jeg har ikke råd til den. Okay, fik jeg lige penge uden nogen grund? Okay, så har jeg råd til den nu. Nej, vent, hvad? Hvad er det? Så det koster rigtig penge at købe sådan en f***ing abe. Mærkeligt. Er det min hund, det der? Eller hvorfor følger den efter mig? Er det min hund? Den følger efter mig. Eller har jeg bare nakket den fra en? Hvad er det? Hvor kommer du fra? Hvem er du? Kom her, hund. Jeg ved ikke, hvem du er. Se, nu flyver jeg bare ud i luften. Hvad sker der for, at jeg har en masse dyr herinde? Okay, hvad har jeg mere? Har jeg noget mega? Hvad er det? Okay, det her det er meget normalt. Hvorfor har jeg trummer lige pludselig? Okay, vi har et skateboard. Det er nice. Kom. Tydeligvis så forstår jeg intet af det her spil. Altså, jeg forstår ikke en papband af, hvad det her det går ud på. Jeg har et lysrødt skateboard, jeg ikke ved, hvor jeg har fra. Og jeg har en unicorn drink tingelig ting, som laver lysrøde skyer. Hallo? Nu joiner vi lige det her hus. Okay, spændende. Okay, hvorfor skal hans hus være så meget federe end mit? Hvorfor? Du har ikke engang brug for sådan en stor stue, makker. Hvad sker du med så stor en stue? Hvad laver I? Okay, det ved jeg ikke. Hvorfor er der blå vinduer? Lad os se, hvad du har ovenpå. Okay, endnu bare et kæmpe rum. Hvorfor skal du have så meget plads for at have en seng her? Oh my god. Hej. Oh my god. Ikke sove i min seng. Kan jeg hoppe herned, så parkour? Nå, hvad fik vi ud af at gå ind i det her hus? Ikke noget. Jeg føler, at huset det er meget mindre udefra end indvendigt. Du er en fe. Nej, jeg er ikke nogen jeg er ikke nogen fe. Ikke spørg mig. Spørg dig om hvad? Vi har ikke spurgt dig om noget. Okay, det her spil, det forstod jeg ikke noget som helst af. Altså, min hjerne, den var sådan, I don't know. Jeg gider ikke betale ægte penge for at få en app i et spil. Jeg har lige fået et nyt spil, som bare ligner noget, der er lidt mere for mig, ikke? Altså, der ligner, der er action, der er ild, der er en ørn. Selve Hunger Games, selve det koncept med, at man bliver lukket ind i en bane, og så gælder det om at være den sidste overlevende. Hvor man ligesom bare skal dræbe alle dem, man kan dræbe. Det synes jeg bare lyder meget nice, og det kan man åbenbart i Roblox også. Hvad er det her? I ved slet ikke, hvad der venter jer. Det her, det er... Det her, det kræver dramatisk musik. Hunger Games. Jeg må hellere lige informere dem om, hvad det er. Så har jeg informeret jer. I kommer til at tabe. I kommer til at dø. Ej, se. Den sidste vinder. Okay, så man kommer op på sådan en kæmpe skærm. Nå, hvad skal jeg her? Training room. Vi har ikke brug for træning. Okay, lad os bare gå... Okay, jeg ved ikke, hvad vi skal. Vi stiller os bare herop. Hvorfor gør alle... I skal ikke gøre som mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal. District 2. District 3. Okay. Hvorfor kan jeg lige pludselig ikke huske de her Hunger Games regler her? Okay, så det er noget med, at man kommer ud i nogle districts. District 7. Yes, okay, jeg er District 7. Det er mit yndlingsnummer. Jeg vinder. Okay, så er vi i gang. 26 sekunder. Hvorfor skal vi vente så lang tid? Jeg kunne have nået at gå på toilet med al den her tid. Okay, hvad skal vi overhovedet? Det måske jeg måske. Jeg skal måske lige have et overblik. Hvad skal vi? Der er nogle våben der. Okay, vi... Nej, hvad gjorde jeg? Døde jeg nu? Ej, det var så irriterende, som noget kunne blive det der. Så løber jeg bare ud og dør. Du døde. Ja, det ved jeg da godt. Jeg havde sådan regnet med, at jeg ligesom ville komme ind og bare pone det hele. Tag et våben, I går og bare flæk alle sådan, så alle bare bliver bange for mig. Så når jeg går hen imod dem, så løber de bare. Men det var ikke lige det, der skete. Se, det er med at gøre folk bange. Nu tramper jeg på deres hoved, så bliver de bange for mig. Og så ved de, okay, ham der ham skal vi ikke gøre noget ved, når vi kommer ind i spillet. Så. Forestil jer, at det her det er en kniv i stedet for min ben. Ja, så er der ikke så meget at gøre. Nu gør vi det. Den her gang, der laver vi ikke samme mistake. Okay, nu venter vi de her 26 sekunder nu. Så jeg allerede... Okay, Ej, hvor er de dumme. Så der er våben derhen, og dem skal vi bare have fat i. Okay, hvad er gode våben her? Kan vi få fat? Okay, det er nogle bær. Eller hvad er det? Nu gør vi det. 3, 2, 1, nu! Kom nu! Tag et eller andet, bare et eller andet. Okay, jeg fik et eller andet. Jeg fik en banan. En banan og bær. Det var det, jeg fik fat i. Det var helt seriøst det, jeg fik fat i. Vi kan jo ikke dræbe folk med en f***ing banan, så det kan vi ikke. Vi bliver nødt til at finde et eller andet. Der ligger et eller andet her. Jeg gider ikke have bær, men jeg tager det selvfølgelig alligevel. Hvorfor ligger der ikke nogen drabelige våben? En gun eller en kniv eller et eller andet? Det er ikke helt fair, at jeg ikke engang får lov til at få et våben. Det gælder bare om at holde ud nu. Hvorfor løber han så hurtigt? Hvad sker der for, han løber så hurtigt? Hvad gør vi? Kan jeg kaste det her æble efter ham? Dø! Dø, Johan! Dræb jeg ham. Gå nu væk, Johan.
Jamen, jeg magter det ikke. Dun, dun, dun. Nej, lad være med at lave spændingsmusik. Der er en sten der. Der er en sten. Den tager vi nu. Er I klar? Vi tager den der sten, og så rammer vi ham i hovedet. Ja! Dø! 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 Hvordan gør jeg? Okay, jeg skriver lige til ham. Stop lige. Ikke dræb mig. Det vil jeg da ikke. Jeg vil gerne dræbe ham, men jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Hvordan kaster jeg den her sten i hovedet på dig? Dø nu! Dø! Er det en kniv? Og hvordan kaster den her kniv ind i dit hoved? Okay, gider du lige? Slap lige af her. Giv mig din kniv. Hvorfor mister han liv? Han dør. Han dør. Okay, men ikke dræb mig. Nej, nej. Kan jeg samle de der knive? Okay. Der er en kniv. Jeg fik den. Hvorfor føler jeg, at jeg er den, der vinder det her spil, uden at have dræbt nogen? Jeg ved ikke engang, hvordan Johan han døde. Lige pludselig døde han bare. Men altså, jeg er jo lidt ligeglad, ikke? Hvor er I henne? Hæ? Dø! Dø! You little mother! Fuck! Dø! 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 Hæ? Huh? What you want, huh? Hæ? Huh? What you want, huh? What you want? What you want? What you want, huh? Okay, pause, for jeg skal lige spise. Jeg bliver lige nødt til at spise. Lad være med. Jeg skal lige spise nu. Lad være. Hvorfor dør jeg? Hvorfor døde jeg? Okay, det giver jo ingen mening, at jeg bare døde. Bare sådan helt ud i det blå. Altså, jeg pånede bare derudad. Jeg var ved at dræbe ham, der fuldstændig sønder sammen. Fik du totally tricked Johan, og så døde Johan bare. Og jeg var bare sådan like, oh my god. Og så tog jeg bare hans kniv i går, og så fyrede den bare afsted mod ham der. Jeg var lige før, at jeg bare flækkede ham. Men så på grund af et eller andet sult eller et eller andet, så dør jeg. Så det var totalt unfair. Tusind tak, fordi I så med i den her gaming video. Skriv, hvad I gerne vil se næste gang på den her kanal. Husk at abonnere det gratis. Nemt og lækkert. Vi ses i næste video. Ha' det godt. Hej.